Så er der tallerkenlifterne. Dem kan børn godt køre på, når de bare er 4 år, hvis de ikke er for stejle. Det kræver bare, at den ene forælder kører først. Dels kan man hurtigt være nede hos barnet, hvis det falder. Og man kan sikre, at barnet kommer af, når man når toppen. De helt små børn, 3 år, det er for tidligt endnu. De skal stå med et ben på hver side af den ene forældres ski. Og det skal være den ski, der peger i den retning, man skal køre af. Når man så sætter de små børn på, så skal man ikke holde den her tallerken, indtil man ikke kan holde den mere. Så er fjederen stram, og så får de et ordentligt skud. Så hurtigt man kan, ind under, og så give dem et blødt lille skub. Du skal snart hjem. Du er træt. Kører du, Helle? Så... Værsgo, Frida. Så er det også... den nåede vi ikke. Så tager vi den næste. Er du med, Anton? Nej, du må ikke køre selv nu. Du er kun 3 år gammel. Næste år må du køre selv. Så kører man ind, stiller sig og gør klar til liften kommer. Og nogle gange så står der en mand og hjælper en. Men det er ikke altid. Så ellers så skal man tage fat på liften, tage den ned under og så ind bagi. Der er så forskel på T-lifterne og tallerkenlifterne. En T-lift er faktisk bare en dobbelt tallerkenlift, men den er lidt mere besværlig. Der er 3 ting, du skal vide. Take care. For det første, så er det vigtigt, at du kører med en, der er samme højde som dig. Kører du med en, der er meget højere, så kommer bøjlen her til at sidde alt for højt, nærmest helt oppe i ryggen. Hvor høj er du? Kører man derimod med en, der er meget mindre, end en selv, så sidder stangen helt nede i knæhaserne. Og det er enormt anstrengende. For det andet, er din ski ved at dreje ind over sidemandens, så skal du ikke gøre det, som du har allermest lyst til, nemlig at læne dig væk fra sidemanden. Nej, du skal gøre det modsatte. Du skal læne kroppen ind mod sidemanden. Så drejer skiene ud igen. Og for det tredje og sidste, det er super let at komme af. Du skal bare vente, til du kommer op over knolden her, køre til side, og så slip den. Og så er det allervigtigste. Skynd dig væk. For hvis ikke du flytter dig, så kan du risikere at blive ramt. Og det gør ondt. Vores kamera er lige blevet ramt. Er det gået i stykker? Nej. Man sidder bare stille, og så kører man det sted. Og så hopper man af. Ja, når man skal af. Når man er helt oppe på toppen. Børn, de skal ikke instrueres i at tage stoleløft. Det er de voksne, der må tage slæbet. Men én ting skal de vide. De må ikke sidde og banke skiene sammen sådan her. Fordi børnebindinger er ikke indstillet særlig hårdt. Og gør de det, så risikerer man at tabe den ene ski. Det vigtigste, man skal huske på, når man skal have en stolelift med børn, udover selvfølgelig at holde fast på dem, når man løfter den her barriere, det er, at der ikke er noget, der kan hænge fast. Hvis de har stropper og alt muligt, der må ikke være noget, der kan hænge fast. Og når man så nærmer sig forhøjningen, hvor man skal stå af, numser man sig frem, sætter sine ski, og er de tilpas små, så løfter man dem af, sætter man dem ned, og så kører man. Derfor, som jeg sagde i liften, man skal passe på, at der ikke er noget, der hænger fast. Så har man sådan en snor her, så skal den selvfølgelig af, når man tager liften. Ikke noget med bare at rulle den sammen. Hold da op et vejr der. Wait on your front leg. Gør det aldrig. Bella donna! I need the money.